Danmark ligger i det, vi kalder for Norden. Men alligevel har vi grønne somre, bøgeskove og dage med over 25 grader. Rejser man 5 timer mere nordpå med fly, ændrer det hele sig. Temperaturerne falder, træerne forsvinder, og om sommeren går solen aldrig ned. Ikke engang midt om natten. Man begynder hurtigt at forstå, hvorfor der ikke bor særlig mange mennesker her. Der er råt, dyrt og isoleret. Og alligevel findes der småsamfund med supermarkeder, skoler, hoteller og endda en internetforbindelse, der er hurtigere end hjemme i Danmark. Jeg har valgt at tage op og se det med mine egne øjne. Og med mig har jeg taget Lara, min eventyrslystne kæreste. Velkommen til Longyearbyen, Svalbard. Det var ikke den her temperatur, vi trådte ind i flyet i. Solen kommer ikke til at gå ned. Altså, det kommer ikke til at blive mørkere end det her. Fordi jorden drejer en smule på skrå, gør det, at der omkring Syd- og Nordpolen er lyst i et halvt år, efterfulgt af et halvt års mørke. Når man er så lightweight som os, så rejser man bare med en taske på ryggen. Og et smil på læben. Det her, vi kommer til at skulle sove. Gæsthuset 102, som skulle være lidt budget-valget. Der mangler en væg. Det er interessant, ja. Åbenbart indenfor er det bare meget vanligt her på Svalbard, at man har sådan nogle indesko på. Jeg forstod det, som om at man måske endda har det sådan på restauranter eller sådan noget. Kan du se? Nå, den skulle bare have det ordentligt. Det her, det bliver vi så glade for. Gardiner. Solen, den går ikke ned. Og det kommer den ikke til at gøre i de 100 timer, vi er her på øen. Den kommer bare til at køre i cirkler op på himlen. Det er ret let at lave døgner her. Skal vi se, hvor mørkt det egentlig kan blive? Det er mørkt nok til at kunne sove. Det ser jo egentlig ret lyst ud lige nu. Men klokken er faktisk 9 lige nu, så ved vi ikke rigtigt, om vi kan spise på den restaurant, vi havde tænkt os at spise på. Så bliver vi ikke nødt til at ringe til dem og høre. Der er ligesom en sikker zone her i Longyearbyen, hvor man gerne må gå rundt. Men vi må faktisk ikke gå for meget rundt her. Verdens største befolkning af isbjørne hører hjemme på Svalbard, hvor der faktisk er flere isbjørne end indbyggere. Omkring 2.600 mennesker bor på øgruppen, mens der er flere end 3.000 vilde isbjørne. Indimellem kan bjørnene ses komme ind i byen, men normalt holder de sig væk. Jeg tror, man plejer at sige omkring bjørne generelt. If it's brown, lay down. Du skal spille død. If it's black, fight back. Så skal du... Ja, præcis. Og jeg tror, man siger, if it's white, say goodnight. Der er ikke noget, man kan gøre mod en isbjørn. Isbjørnen er et af verdens farligste rovdyr, så det er forbudt at forlade byens sikkerhedszone uden en riffel og en våbentilladelse. Det resulterer sig i, at Svalbard er det område i verden, der har flest våben per indbygger. Derudover er det almen praksis at lade sin bil og sit hus stå ulåst, så folk kan søge sikkerhed, hvis der skulle være et isbjørneangreb. Det er sikkert nok at være i byen, men det er sket før, at man bare ser dem traske ind i byen. Det sker nogle gange. Hallo, jeg skulle høre dig in English, ja. When does your kitchen close? 7 o'clock, ma'am. Okay, thank you so much. English only. Der er nok en del migrantarbejde. Ja, altså det er en visefri zone, så man kan komme og arbejde her og bo her, uden nogen tilladelse overhovedet. Altså man skal bare lige kunne komme ind i Norge, men ellers så må alle bo her uden en ansøgning eller tilladelse. Nå, det lød til, at de serverer burger indtil kl. 10. Vi skal afsted nu. Yes. Vi når det med et kvarter tilbage i køkkenet. Jeg tror, Jeg har jo ikke et kvarter at lave en burger. der er ikke et kvarter at lave en burger, men hvis jeg skal have 5 af dem, så går jeg bankerot. Jeg glæder mig til at se priserne derinde, fordi det er i hvert fald ikke noget billigere at booke turen. Solen står stadig enormt højt på himlen derude. Det er ikke engang sådan solnedgangsagtigt. Og vi er ved at nå det absolutte lavpunkt. Kommer bare til at være der omkring indtil 2-tiden cirka, og så går den kun højere op. Det går ikke meget mere ned end det her. Ja, solen er op hele sommeren, men den er også nede hele vinteren. Prøv at forestille dig, det er bare bælmørkt altid, hele dagen lang. Klokken 15 eller 13 eller sådan noget. Vi er lige blevet færdige med maden, og det er så rockerdyrt her i Svalbard. Fordi det er et så isoleret område, hvor alting skal fragtes ind. Men der er så heldig, at Revolut har betalt og sponsoreret den her video, og altså den her rejse. Deres app har over 55 millioner brugere, og hvis du bruger enten mit link eller QR-koden på skærmen, og laver en profil, får du et kort, og bruger det en gang, så får du 175 kroner. Altså du skal bare bruge en enkelt øre, så let er det. Oj, det var virkelig dejligt at få noget at spise. Prank. Klokken er lige nu omkring 20 minutter over 1 om natten. Vi har faktisk
bare lige for at lave den der korte joke, gået tilbage til vores sovested og været der i små 3 timer for at kunne gå tilbage ud og se, hvordan det ser ud om natten. Og vi er også voldsomt trætte, begge to. Vi kunne ikke holde den til 2:00 for at lave den her joke. Altså, solen er ikke ved at gå ned. Om en time begynder den at stoppe igen. Mærkes det bliver her. Om 2 måneder, så står den ikke op. Skal vi gå ind og sove igen? Ja. Nu er det faktisk blevet morgen igen. Vi vil gerne have fanget morgenmadsbuffeten 9, men fordi solen er op hele tiden, og man er super forvirret, og vi gik i seng ved en 2-tiden, så er 14. Vi har fundet ud af, at man rigtig billigt kan lege cykler, og vi bor lige en halv time inden fra sådan midtbyen, så det kunne være dejligt at have en cykel, så kunne man komme lidt hurtigere frem og tilbage. Det er lidt sjovt, det er sådan en københavner, der har taget et nyt sted hen, og så er det sådan, jeg bruger for en cykel. Hold kæft, du har lidt mere energi, end jeg har. Vi er tættere på Nordpolen lige nu, end vi er på Norge. Vi er i Norge, teknisk set. Ej, skal du ikke også lige vise dine negle? Det tog også kun sådan 2,5 timer. Hallo. Er det muligt at leie 2 cykler for 3 dager? Ja. Er det bare her man gjør det, eller var det online? Ja. Okay. Det er 40 kroner dagen. Det er bare sånn vedlikeholdspris, egentlig. Ja. Ønsker du en kur, eller? Det kunne være fint med 1 kur i hvert fall. Ja, tusen takk for all hjelpen, da. Jeg synes til at finde vores cykler. Er det de 2? Det var vores cykler. Mercedes. Jetski. Vil du lægge en vers på en sommerting, Lams? Den der RTW Lams. Hvor vi går med dig, Når du kommer i en Lams. Vil du folde penge, Lams? Vil du dreje til højre med mig, Lara? Det gør ondt, når man bliver kvidt af en ged hams. Jeg er et barn, så jeg sover med en bams. Fang mig på en cykel, når jeg køber sort dams. Sø. Noget, der er super interessant her på Svalbard, det er, at der er permafrost. Det vil sige, at nogle af de lag, der er i jorden, er frosset hele året rundt, også her om sommeren. På grund af Svalbards placering over polarcirklen er der såkaldt permafrost. Det betyder, at underjorden permanent er frosset, selv om sommeren. I 1918 brød den spanske syge ud, som dræbte 5% af verdens befolkning. 11 af dødsfaldene skete på Svalbard, og kroppene er blevet begravet i permafrosten. Men det har også gjort, at kroppene, og dermed virusen i dem, stadig den dag i dag er bevaret. Lidt som var det en fryser. Og man valgte så at begrave nogle af de mennesker her. Bare lige herover tænker jeg, det er godt nok. Det gør det simpelthen for farligt at have folk begravet, fordi deres kroppe ikke brydes ned. Det giver ikke mening at begrave folk her, om de har en sygdom eller ej. Det er faktisk nået til det punkt, hvor det er ulovligt at dø på Svalbard. Og det lyder skørt, og det lyder helt urealistisk. Man har efter den periode besluttet, at det er for farligt at beholde afdøde på øen. Så hvis man er dødelig syg, bliver man flået til fastlandet, hvor man lever sine sidste dage ud. Det er altså ligefrem blevet ulovligt at dø på Svalbard. Når vi befinder os så nordligt, som vi gør, så er det her ikke det eneste, der er det nordligste af sin slags. Fordi udover at vi her har verdens nordligste kirkegård, så har vi også verdens nordligste Storcenter. Tankstation. Lufthavn. Bro. Campingplads. Discgolfbane. Bibliotek. Toyota-forhandler. Sauna. Kunstmuseum. Skole. Busstop. Nøgenbadningsklub. Sushi-restaurant. Brandstation. Halfpipe. Universitet. Børnehave. Hospital. Supermarked. Biograf. Thai-restaurant. Svømmehal. Parkeringsplads. Apotek og bar. Lige herinde til siden, der har vi verdens nordligste indkøbscenter, som er en Coop. Ja. Nej, det havde jeg ikke engang set. Man må ikke tage våben derinde. Det er jo faktisk et kæmpe center. Alt blev fragtet ind her. Altså, de kan ikke gro noget. De kan ikke have nogen dyr. De kan ikke have noget som helst. Alt bliver fragtet ind. De har sådan donuts hver dag. Dubai jeg skulle lige til at sige verdens nordligste Dubai-chokolade. Det er sygt. Vi skal næsten have en. Hvad vil du lave, hvis der er rensdyrkød? Så vil jeg lave rensdyrkød. Har de rensdyr? Der er det. Kinbif 700. Har du tænkt dig, at jeg skulle betale? Hvilken sodavand? Okay. Ja, hun købte mig en Fanta på flyet. Rensdyr tunge. Varmhåret. Okay, men de der kiwier. Ved I, hvor mange er det? 4 kiwier for cirka 60. Ej, det er voldsomt, jo. 15 kroner for sådan en kiwi. Fuck, det er smovset. Der er ikke nogen grøntsager i. Det er bare en burger med sovs. Skål. Skål. Et stort stykke varm kylling med lidt sovs. Det er fucking gourmet lige nu.
Aftenen er faldet på. Vi har stået i køkkenet og lavet Rudolf-gryde. What the fuck? Prøv til, hvordan det ser ud. Så smager det virkelig godt. Det er ikke en æstetisk ret. Jeg er lige vågnet her midt om natten. Det vil jeg ikke vide umiddelbart. Vi har fuldstændig haft mørklagt rummet for, at vi har kunnet sove. Men fordi der hele tiden er lyst, er det svært at vide, hvad klokken er. Det er fuldstændig lyst. Det viser sig, at klokken lige nu er 4 om natten. Så er det blevet ægte morgen, og klokken den er lidt over 9. Jeg skal ned og tanke op på noget energi, fordi der er en morgenmadsbuffet. Dejligt med noget morgenmad og gå udenfor for allerførste gang. Allerførste gang i dag. Udover da jeg skulle sætte kameraet op. Travel influencers be like. Godmorgen. Early risers i dag. Klokken er kun næsten 12. I dag der skal vi ned og se Lumpencentre. Let's go! Der er den her safe zone, vi er inde i nu, man egentlig ikke må forlade. Uden et våben eller uden en guide. Så nu skal vi ind i Longyear 78 grader, som er deres outdoor-butik. Det her vil gå crazy hjemme i København. Totalt. Lukkelund. Ej, der er nogle af dem, der har helt sådan CSGO-skin. Legendary skins. Vi skal ind i Lumpencentret, det eneste shoppingcenter, der er her på øerne. Altså, der er virkelig mange sportsbutikker herinde i hvert fald. De regner bare med, at turisterne har glemt at tage det varme tøj med. Men det er det sted i verden, sådan det område, udover lige Antarktis, som har verdens laveste varmerekord. Så det vil sige, det har den verdens laveste højeste temperatur. Altså det højeste, der nogensinde i verdenshistorien er blevet målt på Svalbard. Det var 21,7 grader. 3x calzone med pepperoni. Nogle Red Bulls. Du skal have en... Sig det igen, mens du smiler og holder dåsen. Giver fingre. Man! Du har lavet en spejle til dig. Nej, hvor fint. Det er den mest fancy iskaffe. Verdens nordligste iskaffe. Vi står lige nu og venter på det lift, der skal tage os ned til havnen. Så skal vi på en 8-mands oppuslig båd ræse igennem Svalbards fjorde til en forladt sovjetisk spøgelsesby. Pyramiden er en spøgelsesby cirka 50 km nord for Longyearbyen, der er opkaldt efter det meget pyramideformede bjerg, byen ligger ved foden af. Den blev bygget af Sverige i 1910 og solgt til Sovjetunionen i 1927. Byen blev etableret for at huse kulminearbejdere og deres familier, og på sit højeste boede der over 1000 mennesker i pyramiden. Hello. Hello, Oliver. Yes. Yes. Oh, yeah. The black car. We are coming. Okay, great. Pyramiden blev efterladt af den sidste indbygger den 10. oktober 1998 og forblev en spøgelsesby indtil 2007. Siden da er flere gamle bygninger blevet renoveret, og pyramiden er i dag en af Svalbards mest besøgte turistattraktioner. Thank you. Jeg føler ordentligt på. Chat, er det tough? Jeg føler virkelig, at jeg skal på ekspedition. Vi ses godt møde på held og lykke. Svalbard på arktisk ekspedition. Er der hvalros? Der er en ægte hvalros foran dig. Kan du se? Kan du se til mig? Men lige... Ja, der er 3 sammen. Ja, lige der. Ja, lige der. Can I pet that dog? Can I pet that dog? What are the odds of seeing a polar bear? In the summertime it is really rare. It's a bigger chance to see it in the winter time. So like
In the summertime, it's really like 1%, not really high. Where do they go in the summer? Usually in the summer, they're more on the north of Svalbard. I mean, we have some, but for example, me as a guide, in this season still I did not see the polar bear. My colleagues, yeah, but they did, but it's like a really little chance. What's the chance of seeing walruses? I mean, it's like 50-50. The previous one, this one, so they're quite close to us. This is really, really rare. It's just we're lucky. Even me, I'm just like, wow. Det er sjovt, det er, at Svalbard har hverken nogen fysiske banker eller pengeautomater, så man kan kun betale med kort de fleste steder. Derfor vil jeg også gerne bedst muligt undgå at skulle betale skjulte gebyrer og også have de bedste valutakurser. Begge dele kan man heldigvis tjekke direkte gennem Revolut-appen, både før og under rejser. Nu er vi ankommet. Det ser helt vildt ud, altså sådan alt det der russiske skrift, det er sådan ret surrealistisk. Kyrillisk. Nej, det er det. Det var en joke. Svalbard ligger jo helt isoleret heroppe i Nordatlanten, og det gør også, at alle råvarer de bliver fragtet hertil med skib og båd. Det er også derfor, at priserne de er rådyre overalt. Derfor er det også vigtigt at holde ekstra godt øje med, hvor meget jeg bruger, så jeg ikke bare springer budgettet. Det er så smart, at jeg i appen med funktionen Pockets bare kan forbinde et kort og se nøjagtigt, hvad jeg bruger. Helt udenom min hverdagskonto. Det er ligesom den funktionelle bygning, eller en af de få. Og desuden, hvis du rejser med andre, ligesom jeg gør lige nu, så har Revolut også en funktion, der hedder Groups, hvor du altså kan samle alle udgifterne på et sted. Alt fra hoteller til rensdyrsgryde til hvalrossafari eller flybilletter, det gør absolut ingen forskel. Og hvis det ikke siger nok, så står jeg lige nu i en sovjetisk spøgelsesby, og mit Revolut-kort, det fungerer stadig. Vil I se den sovjetiske mad? Er det nu, jeg siger, jeg ikke lide majs? Kan du ikke lide majs? Vi talte om det der med, om det ikke lige skulle være sådan et eller andet sovjetisk lidt sjovt. Og så får man bare en klump masse et eller andet med brød. Det er ikke fordi, det smager dårligt. Nå, vi skal prøve den her. Det er meget smag på, men den smager Peak russisk mad. Det er det mest uinspirerende, kedelige mad, jeg længere på. Ej, hvor lækkert. Lad os se, hvad den kan. Smager dejligt. Det er helt fint. Det er lidt smagløst. We have the permafrost. You can dig into the ground, which is why you use these special piles. It's around 7 or 8 meters into the ground, and only after this you can construct the rest of the building. If you sometimes think what something is impossible, it's actually possible. Det er sygt. Og en isbjørn, der var brudt ind i deres hus, fordi de havde lukket den. At træde ind i pyramidens bygninger kan ikke beskrives som andet end at træde ind i en tidslomme, hvor indretningen af lokalerne var efterladt, som da det var brugt af russerne, der gjorde oplevelsen kun meget mere autentisk. Mega skørt at tænke på, at det her det har været sådan en børnehave med sovetime, så det er til lur herinde. Which is how it can look like if it would be still operating. Og her har der jo engang ligget faktisk en biograf. Vi har lige været verdens nordligste biograf i går. Nu er vi lige taget, jeg ved ikke hvor mange kilometer mere nordpå, til en tidligere biograf. Vi står lige nu der, hvor de styrede biografen fra, for vi står faktisk i, hvad der tidligere var verdens nordligste fungerende biograf. Vi vil faktisk kigge ind til dem, der lige nu er nede i koncertsalen. Så er vi blevet færdige med pyramiden. Nu skal vi ned til vores oppuslige båd, og så ind til den her kæmpe gletsjer. Ja. Man har kunnet ane den sådan hen over pyramiden, den sådan er ligget og luret. Det er en af de største gletsjer, jeg har set heroppe. Der ligger is i vand. Actually about mounting, yeah, I came here first time 3 years ago, and actually I didn't see these ropes in that time. So and now
Om 50 år vil alle gletsjere være væk. Du kan se, hvor meget vand, der fosser ud under gletsjeren derovre. Ja. Vi var næsten tilbage, men nu er båden vendt om, fordi der er en anden båd derovre, der har sagt, at de har set en hval. Which whale was it? It was a minka. Minka? Yeah. Okay. Were there unusually many? Like, No, sometimes nothing, you know, sometimes nothing, and you're just like, yeah. And now it's like so many walruses today, and a whale in the end, so it's like cool. How about, for example, in the coast, reindeers? Is that very normal? It's quite many of them. I mean, sometimes it's happened anyway, like you see nothing anyway. I mean, I'm speaking about wildlife. Det er sidste dag. Vi skal fange en bus hen til en kulmine i dag. Vi skal ind og se, hvad det egentlig er Svalbard og Longyearbyen kom til på grund af. Men jeg glæder mig faktisk ret meget til minen. Altså man kunne sige, I'm yearning for the mines. Svalbard blev opdaget i 1596 af den hollandske opdagelsesrejsende Willem Barents. Han kaldte øgruppen Spitsbergen efter de spidse bjerge, han så på hovedøen. Senere, da Norge forsøgte at tage ejerskab over øerne, blev det vigtigt at ændre navnet. Her blev det oldnordiske Svalbardi foreslået, der betyder kolde kyster. Det skulle hurtigt vise sig, at der i Svalbards bjerge var noget af verdens højeste kvalitetskul. De første miner opstod omkring år 1900, da grundlæggeren af Arctic Coal Company, John Monroe Longyear, anlagde Gruve 1 og grundlagde Longyearbyen. You can look that way there. That is where we have the mine workers crawling in. Who would like to crawl? You go for it. You go up the ladders, crawl as far as you want to go. You lie down, you breathe in, feel the moments. Holy fuck. And then you forget about those 200 meters of mountains you have above you. Endnu en gang tusind tak til Revolut for at finansiere min rejse. Igen, download Revolut gratis, enten med min link eller gennem QR-koden på skærmen. Og bare brug dit kort én gang for at få 175 kroner. Det har været en fantastisk og begivenhedsrig rejse her til Svalbard. Kommenter, hvor jeg skal hen næste gang. Tusind tak.